Informationsvidenskab er en uddannelse, der handler om, hvordan informationsteknologi præger vores samfund. På informationsvidenskab lærer du en masse om, hvordan mennesker og IT spiller sammen. Der er IT i alting i dag. Der er data, der er digitalisering, og det påvirker vores hverdag på ufattelig mange måder. Derfor er det vigtigt, at vi tager del i den udvikling og er med til at forme og skabe en fremtid, hvor vi bruger teknologier på de bedste måder. Jeg læser informationsvidenskab, fordi jeg vil finde gode løsninger, der skaber gode oplevelser.